hvis jeg skulle fortsætte på den her måde og prøve at dække alle de der områder i alt, hvad jeg lavede i fremtiden, så tror jeg faktisk, at jeg føler mig ret hæmmet. Fordi nogle gange skal man kunne bryde ud, eller flippe ud, og lave noget, som måske ikke har så meget med æstetik at gøre, men har lidt mere med innovation at gøre. For eksempel kunne man stille spørgsmål. Kan man rappe i en kjole? Hey, hvad så der? Jeg kan lære på skolen mere. Jeg tegner, designer og fotograferer. Jeg laver lyd, kun fald og modeller. Hvis jeg skulle holde op, vil det kun genere. Jeg får grøn top, men det er så meget mere end fra 9-4. Det er ikke bare noget, du siger. Snak, og det viste sig, at I havde brug for mig det næste år. Det skal nok gå, for jeg håber på at opnå mine kunstneriske mål. Og det med disse ord, selv på pænd og tak, så vi regner i papir og et medarbejder på. Ja, det er med disse ord, jeg selv på pænd og tak. På gensyn, og vi kan sende en arm i bag.